Hun går derhen og kigger. Jeg tror, de er ude hen fra bro, eller hen fra... Ja. Men ham der var i, han er kommet op nu. Jeg må have det koldt. Kan du se det? Ej, fordi han stod i, dengang jeg kiggede ud. Ja. Og han er jo... Han ikke går under. Han er... Nej, jeg tror... Men gud ved, om han ligger på isen her. Men eftersom de går sådan lidt roligt, må ikke det sådan er... Jo. Hvor er Olsen henne? Han er ude. Men spørgsmål... Jamen, hvis de har brug for hjælp, hvordan hun kommer... Er det med traktor derned? Nej. Jeg har jo ikke det. De har garanteret mobil med dig. Det tror jeg helt sikkert. Prøv lige at vente lidt. Hvis han løber herhen af, jeg løber nedad og kigger. Nej, det gør han ikke. Han løber ud af igen. Ja. Jeg tror, han løber, så han kan komme over. De løber herhen af. De løber rundt. Ja, det gør han. Ja. Ved du hvad, jeg får lige et par gummistøvler på, og skal jeg så ikke lige prøve at gå ud af det? Det kan være, at de har brug for et eller andet. Jamen, det kan jo ikke bære. Nej, men sådan at skal vi tage nogle tæpper derud? Nej, jeg tror lige. Vi kan jo ikke gå derud, fordi de siger, at det ikke kan bære. Det sagde Kai i går. Altså. Ja, men så kan vi stå ud. Ved du hvad, jeg finder et par gummistøvler, og så